Halløj derude. Så er det torsdag. Ligesom jeg sagde i går, så tænkte jeg nok, at benene ikke var til at køre intervaller i dag. Og det kan jeg godt mærke fra målstunden, at det er de ikke. TrainerRoad har endda givet mig sådan et rødt kryds, der siger, at de vil slet ikke anbefale en træning i dag. Så selv hvis jeg ville, kunne jeg ikke engang få lov til at gennemføre, eller køre den træning, der var planlagt. Men i og med, at jeg har 24 timers vagt i morgen, der er med en tvungen hviledag, så skal jeg ud i dag, og det kan jeg jo også sagtens. Men det bliver 2 timers stille og roligt med min kammerat Karsten, og så når jeg kommer hjem, så hedder det så en halv time til 3 kvarters varmetræning også. Så inden dagen om, der har jeg alligevel fået kørt 2,5 timer cirka. Det er lummert ude. Jeg var så dygtig og glemte solcremen i går. Husk det nu for helvede. Også der kører mange timer udenfor, det er sgu vigtigt, at vi får det på, selvom at hvis man kigger op lige nu, så er der stadigvæk. Jeg skyer på himlen, men det var der også i går, men alligevel det bliver forbrændt. Jeg plejer egentlig altid at have solcreme på, men i og med at jeg skulle afsted og skulle pakke hjemmefra, så det med bare at pakke solcremen, og fandt først ud af det, efter jeg lige var kørt ud på cyklen i Aalborg. Så husk solcremen, du lever træne. Vi ses. Så er dagens første træningspas overstået, udendørstræning, 2 timer stille og roligt sammen med Karsten. Jeg er lige kommet hjem her nu, så nu skal jeg klæde om, og så skal jeg op og have en halv time til 45 minutters varmetræning. Og det glæder jeg mig da bare helt vildt meget til. Ej, det skal nok blive godt nok. Det er bare mentalt lidt i hovedet lige at skulle gøre, men vil man det, eller vil man det ikke? Jeg vil det nok gerne, tror jeg. Så jeg er igen klar til en tur i ovnen. En halv time som minimum. Med mulighed for, at jeg udvider den til en 40-45 minutter. Når man vil se, hvordan jeg lige klarer det. Jeg synes, motivationsmæssigt er det ikke så fedt lige nu. Men det skal nok gå. Det er kun en halv time, så som minimum. Vi kører. Så dagens træning overstår lige om lidt. Jeg kunne ikke lige connect til Swift, så det blev bare en kedelig omgang at kigge ind i skærmen. Jeg ved ikke lige, om det er kroppen, der er lidt træt i forhold til pulsen, eller om det er noget adaption allerede på varmetræningen. Fordi at normalt ramme er 130-35 efter 5-10 minutters varmetræning. Og det er vel næsten det, jeg maksimalt har ramt nu her i dag. Og selvom jeg har kørt en halv time nu her, jeg føler faktisk ikke, at jeg er ved at dø. Hvilket er en positiv overraskelse. Jeg kører ikke mere end en halv time her, selvom jeg nok godt kunne køre 20 minutter ekstra. Men jeg vil ikke presse kroppen mere end højst nødvendigt lige nu. Men det er et godt tegn på, at adaptionen i hvert fald virker, og træningen slutter nu her, så nu skal jeg have det her svedige kluns af. Det er sådan her, selvom at med programmet i dag, jeg sagde, at jeg skulle køre over under, så som jeg også nævnte om i videoen i går, så er det vigtigt, at man lytter til sin egen krop, synes jeg. Og jeg kunne bare mærke, at i dag var ikke den, jeg skulle gøre det. Fordi så ville jeg ikke være noget værd resten af dagen, og min recessionsdag i morgen ville også blive så bare påvirket, at det ikke engang sikkert, at jeg kunne køre min til hver lørdag. Så derfor så var det vigtigt for mig lige at få en mentalt god rulletur på 2 timer med min kammerat Karsten. Og så det varmetræning her. Og det sker der ikke noget ved. Og som TrainerRoad havde også i deres program aflyst min træning i dag, fordi jeg kørte for hårdt i går. Men det var sådan det er, og det er også helt fint. Jeg har ikke så meget mere at sige her i dag. I morgen er det som sagt hviledag. Jeg er på 4 timers vagt, så der kan jeg ikke få trænet, og det er også helt fint, jeg har brug for en ikke-træningsdag. Så der kommer selvfølgelig ikke nogen video. Og så er jeg tilbage igen lørdag med lidt intervaller, formentlig på engelsk igen. Og ja, lige når jeg render helt alligevel, så hvis der er spørgsmål ude, få dem fyret af på en besked til mig på Facebook, eller i kommentarsporet på Facebook eller YouTube, så samler jeg op på det på lørdag også. Men Men igen, tak fordi I så med.
Husk at like og subscribe og få købt nogle produkter hos Fusion og hos Nikita Fokus. Og så ses vi jo bare.